Hej, vi vil gerne fortælle jer lidt om kobber som katalysator. I videoen her vil vi vise jer et forsøg, så I kan se, hvad der sker, og så vil vi forklare lidt nærmere for jer. I dette forsøg skal vi bruge 4 reagensglas, 1 reagensglasstativ, 2 små stykker kobberfolie slebet blankt med ståluld eller sandpapir, lidt kobberspåner eller afklip af tyk kobbertråd, 3 sengestikker, hvor 2 af dem skal være slebet blankt. Vi vil nu lægge de efterfølgende ting ned i glassen. I glas 1 vil vi lægge et blankt sengestykke ned i, som ikke har været brugt før. I glas 2 lægger vi et lille stykke kobberfolie, som er slebet blankt med ståluld eller sandpapir. I glas 3 putter vi nogle kobberspåner eller afklip af tyk kobbertråd nederst og et blankt sengestykke ovenpå. Og til sidst i glas 4 hælder vi et sengestykke med en lille stykke blankt slebet kobberfolie viklet om den øverste ende og banket fast med en hammer i. Vi vil nu hælde svovlsyre i alle glasene, så syren står cirka en tredjedel op i hvert glas. Resultatet viser, at reaktionshastigheden er hurtigst i glas 4, og der overhovedet ikke er nogen reaktion i glas 2, men det er på grund af, at kobberet ikke er et ædelmetal. Hvordan kan det være, at reaktionen er hurtigst i glas 4? Men det er fordi, at forsøget også viser, at reaktionshastigheden er størst der, hvor kobberet kommer i tættest kontakt med zinken. Dette er den kemiske ligning mellem svovlsyren og zinken. Hvad er en katalysator? En katalysator er et stof, der uden selv at blive forbrugt, kan forøge reaktionshastigheden for en kemisk reaktion. Ved at bruge en katalysator sætter man fart på de kemiske reaktioner. Målet er at skaffe ren vedvarende energi, som alle har råd til. Katalysatoren er nødvendig, hvis vi i fremtiden vil erstatte de fossile brændstoffer med vedvarende energi. Hvad bruges katalysator til i hverdagen? Der er for eksempel nogle ovne, som er selvrensende. Det betyder, at de har en belægning af ceriumoxid, der fungerer som en katalysator, spalter fedt, og derfor kan de rengøres meget nemt. Nye biler i dag er tit udstyret med en katalysator, som sidder midt på udstødningsrøret. Derfra ledes gasserne igennem og videre ud i den frie luft. Katalysatoren er mange små rum, hvor hele den indre overflade er belagt med ædelmetaller, som er platin og rhodium. Det er disse ædelmetaller, der fungerer som en katalysator. Disse ædle metaller, altså platin og rhodium, spalter og omdanner de skadelige stoffer fra forbrændingen i motoren til mere uskadelige luftarter, som vanddamp, kuldioxid og nitrogen. Over hele verden er der brug for katalysator, idet de fleste kemiske produkter i dag laves med anvendelse af katalysator. Det gælder for eksempel plastik, benzin, margarine, svovlsyre, salpetersyre og gødning. Man regner med, at over 90% af alle kemiske industriprocesser foregår ved brug af katalysator. Nu arbejder man også meget med at finde katalysatorer, der kan gøre de kemiske produktioner mere miljøvenlige, så der ikke dannes skadelige biprodukter ved produktionen.